fuld opgraderet 16 millioner RF. Alright guys, så er det bare tid til at teste. Jeg er spændt. Og normalt slag. Normalt, her kommer det. Hallo folkens, og velkommen tilbage til Modded Pontus. Det er AP her. Og nu er julen slut. Jeg er tilbage på arbejde. En del af jer er sikkert også tilbage i skole. Men det er også blevet tid til endnu mere Modded Pontus. Jeg står heroppe på det, der før var den, der hed Roof. Nu er vi på næste øverste, den hedder Security. Fordi vi havde en stream her i juledagene, hvor jeg fjernede elevatoren fra øverste etage og lukkede den her. Og så lavede en ny elevator herover, som så kører op til den, der hedder Energy Storage. Det var den, der før hed Roof, hvor man kørte op her under. Og det gjorde jeg den årsag, at nu kan vi bygge den endnu større. Jeg har ikke været i strømproblemer siden sidst. Der er nu stadigvæk 1,4 billioner RF i den, men man kan bygge den endnu større. Hvis vi lige kigger i papirerne, som sidst her, lige nu har vi en tier 3. Målet her nu, det er en tier 4, 54 draconium blocks og 26 redstone blocks. Det burde være rimelig easy peasy. Vi kan også lige, hvis vi lige går tilbage her til energy storage, der. Det er tier 4, 9,8 billioner RF. Det er altså rimelig mange. Men det vigtigste her, det er 26 redstone blocks. Så lad os lige starte med at lave den lille opgave. Lad os se, redstone, hvor mange blocks har vi? Vi har 3, vi skal bruge, var det 26, jeg sagde. Så lad os lige få fordelt redstone. 3, 4, 5. Og der er 15. Og op til 26, sådan der. Så skal vi have noget draconium. Der har vi en stak blokke. Det burde også være lige til. Alright. Det næste vi gør, det er, at vi skal slukke for korn, så vi kan bygge videre på den. Det kan vi gøre herover. Dut. Så siger vi deactivate. Den er valid. Den kan tændes igen. Yes, vi skal have den en højere tiers. Ja, så mangler der nogle blokke. Jeg siger lige tænd for guiden, så vi kan se. Og det ligner, at den skal have en kerne af redstone. Og så skal det her draconium, det skal smækkes på udenom. Så lad os prøve det. Lad os få lavet kernen, den der 3x3. Yes. Så vi fjerner lige byggeguiden, så vi rent faktisk kan se, hvad der sker. Og så fjerner vi alle de her lækre blokke. Og måske kan vi bruge hammeren for at gøre det lidt mere chipped. Sådan der. Det kan jeg i hvert fald. Jeg skal selvfølgelig ikke have det der i midten. Jeg ved, om det passer med 26 kirin derud. Det kan jeg ikke. Nu prøver vi at bygge, så ser vi, hvad der sker. Okay. Hvis jeg tager byggeguiden på nu, kan den så guide mig lidt bedre? Nej, det kan den ikke. 3x3. Væk. Okay. Redstone. Oh, der. Sådan der. Så kører vi. Der. Og der. Og det vil sige 3x3. Så skal vi have den herop. Det er 9 her. Og det samme her. Dut. Dut, dut, dut. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Det kommer ikke helt til at passe det her. Jeg håber, at... jo, det kommer til at passe perfekt. Det kommer ikke til at passe. Jo, det kommer til at passe perfekt. Okay. Jeg kan ikke bruge building wand til det her, desværre. Nej. Det var sådan, den så ud, var det ikke? Det var 56. Det passer. 6 gange 9. Yes. Så kan vi stadigvæk gå ind under den lidt endnu. Det kommer vi ikke til at kunne, når jeg er færdig her. Har jeg nok blokke? Ja, det har jeg. Sådan der, håber jeg. Det ser altså crazy ud. Hvis jeg nok kan flytte den der på et tidspunkt, hvis vi skal have den endnu større. Men lige nu, den er valid. Activate. 16% fuld. Der er minus plus. Sådan der. Så producerer jeg solcellerne. Den skyder ned i. Det er så stort, den er. Sådan der. Nu kan man også se den lidt bedre. Men vi kan lave den endnu vildere. Det er ikke det, vi skal i det her afsnit. Fordi i det her afsnit skal vi også have lavet det vildeste svær. Håber jeg.
tror på, at det bliver rigtig vildt. Det har jeg i hvert fald set i bogen, at det skulle være. På streamen, der fik vi også opgraderet alle dem her til Draconic Evolution Level. Det er level 3, så næste er Chaotic. Og her kan vi, hvis vi tager snabel af Draconic, så kigger vi på det her børnesværet. Det skader 15. Det er lidt ligesom det, vi har i dag. Men så hvis vi kommer op i det her. Base damage er 35, attack speed 2. 1,8. Ja, okay. Fair nok. Det er også hurtigere lige det. Og så kan det upgrades. Blandt andet kan man putte attack damage på. Jeg ved ikke, hvor mange man kan putte på, vi starter med en enkelt. Først skal vi ligesom have sværet. Så vi skal have fat i LB-systemet. I med de her overskydende, ud med den. Og så skal vi se. Der. Starter sværet, det er Sword of the Villain. Det laver vi her. Vi mangler alle delene. Nej, det gør vi ikke. Vi har diamantsvær. Okay, fedt nok. Der. Vi skal til gengæld have så... Vi skal have en del af dem der. Dem får vi sikkert vildt meget brug for. Så jeg laver ordentlig omgang. Sådan der. Jeg ved ikke, hvorfor den bytter rundt på pladserne nogle gange. Nå, det har den så ikke gjort nu. Så skal vi have sådan en der. Så skal vi have sådan en. Den burde vi også. Ej, redstone blokke. Så kan jeg lære det. At lave så få af gangen. Jeg kan vide, hvordan vi får mere redstone. Det er nok den normale mine, vi skal have gang i det. Og ikke den her void base. Godt, så laver vi sådan en. Der, ja tak. Så har vi The Vivan. Sort of The Vivan. Hvad er jo? What? Okay, er det fordi, det har taget noget skade der? Det ville da være tosset. Måske er det. Jeg satser på det derfor. Der. Ud med dig. I med dig. Okay. Sort. Så tager vi det uden skade. Ligger i her. Sådan der. Fedt. Der. 1,5 damage. Scam. Jeg er blevet scammed. Eller også er det fordi, at det skal... Åh, nej, jeg har flyttet Chacha ovenpå. Come on, man. Sådan der. Okay. Det Chacha rimelig hurtigt. I hvert fald nok til sådan der. Attack damage 15. Der skal bare lige noget strøm på. Den kan holde 4 millioner. Må ikke, at det er en rimelig god start. Så skal vi lige en tur ud. Og så ser vi om... Det kan jeg ikke engang huske. Efterlod jeg training dump. Ja, det gjorde vi. Den skal vi lige have med. Hov. Hak den. Der er... Hvordan får jeg den der? Nå, jeg prøver at gøre sådan her. Good old style. Hey. Hvad skal jeg så gøre? Skal jeg wrenche den? Værdigt. Okay, jeg har en idé. Jeg tager den med bare hænder. Ja, sådan der. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Jeg tror, jeg venstreklikkede og shiftede samtidig. Godt. Jeg har ikke tid til at løbe hernede hver gang. Vi skal op i workshoppen. Det er også meget godt at have sådan en våbentest op i workshoppen, ikke? Så når vi har et nyt våben, der lige skal afprøves, så står den lige klar. Til at være the guinea pig. Så ser vi lige her. Bum. 7,5. Huh. What? Fake news. 11. Ej, nej. Er det fordi, jeg kan lave to slag i sekundet, eller er den så hurtig? Det må det være. Det er DPS'en, ikke? Og den siger attack speed 1,8. Okay, altså jeg må få en person til at stære på et tidspunkt. Det er slet ikke her, vi skal være. Vi skal videre. Vi skal videre. Og for at lave det her, så skal vi have nogle Awakened Draconium Ingots. Vi skal have Awakened Cores. Vi skal have alt muligt crazy stuff, som jeg slet ikke har. Så jeg sover lige. Det er også blevet nat. Laver noget mere Awakened Draconium. Og så kan vi lige bygge det sammen. 5 hours later. Så er vi der, Det var rimelig dyrt at lave det her.
Den var ikke så galt. Den her, det var Netherstar og mere Awakened. Altså, det var hæftigt, men det lykkedes. Jeg blev også nødt til at lave en ny injector, fordi den krævede 5 på den ene side. Nå. Sådan der. Ind der. Ind der. Håber det her. Ind med the sword. Oh yeah. Go, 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 go. Kom så. Magiske psykosvær. Det håber jeg. Så kan vi lave den her attack damage. Den er cheap. Hvordan bruger jeg den? Golden Apples, Eye of Winter, chip, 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 og så skulle den være super skadet. Okay, tag det her svær, så er vi på 3,5, og det er fordi igen, at vi er... slår jeg hernede igen. Det var lidt amatøragtigt. Det burde jeg kunne huske, AP. Det er sgu ikke i orden. 16 millioner kan den indeholde nu. Okay, og vi er oppe på 35. Vi gider ikke lade den helt op. Vi skal bare lige her og give den en enkelt slag. 17. Ja, 17,5 i normal. 26 crit. Yay. Okay, det er rimelig godt. Og hurtigt ryger 35. Ja, okay. Fedt, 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 fedt. Men vi er ikke færdige, fordi nu er det blevet tid til det sjove. Upgrade, attack, damage. Golden sword, der er garanteret ikke. Nej, det har jeg ikke. Okay, det kan vi også lave. Så vi skal have nogle flere af Dissenheimers. Så skal vi lave et... Så skal vi lave et golden sword. Sådan der. Og så er den færdig. Det var upgrade-modulet. Vi kan også lave AOE damage, så den skader flere på samme tid. Den er altså rimelig spændende. Draconic level. Hvad betyder det? Chaotic. Jeg vil have den draconic level. Gider der ikke alt det andet. Så vi usage. Og der er 4 levels. Oh my god. Det er basic. Riven. Draconic. Ja, det er jo det her, jeg vil have. Så kommer den op og red og skade. 61. 25. Easy. Easy. En awaken core til. OMG. Okay, jeg kommer til at mangle Nether Stars. Jeg har en tilbage. Damn it. I want the crazy sword. Og det skal være crazy level også. Alt andet, det er spild af tid. Så, yes, vi tager lige en... Hvordan I opdager det jo ikke, men jeg tager en grindertur. Og så nyder I bare livet. Jihi! Oh, voilà! Så er vi tilbage igen. Og denne gang, så kommer I med til at være med til lidt af opskrifterne, ikke? Fordi det første, vi skal lave, det er den her netherstar om til det sidste element her. Der er det, der skal være på den ene side og den anden side. Det her, det var sådan rimelig easy peasy. Det næste, det er lidt mere expensivo, men stadigvæk ikke noget særligt. Altså, vi klarer den, vi klarer den, vi klarer den. To af dem, og så er det, når vi laver det her netherværk, så skal vi have... 3 awaken på den ene side. Og sådan der. Og... ikke sådan. Der, der og der. Sådan der. Og nederstegn der, så får vi den her. Fantastico. Det går heldigvis rigtig, rigtig hurtigt, for vi har rigtig, rigtig meget strøm. Jeg troede, den ville dræne heftigere, men altså, det er crazy, det her trådløse strøm. Det overfører monster hurtigt, så det kan varmt anbefales. Plus ledningværk og så videre, det er alt sammen meget lettere. Sådan der, Awaken Core. Det er den, der er den dyre. Den er expensivo. Så ser vi 1, 2, 3, 4 på den ene side. Ja, tak. Sådan der. Og 4 på den anden side. Der. Og... 6, 7, 8. Ja, tak. Netherstars. Der skulle bruges en del netherstars. Jeg tør igen. Det er lige meget, fordi nu får vi Los Kongers svær. No, det skal opgraderes i rækkefølge. Kæmpe fail. Ej. Ej.
Ej, var det trist, var det trist, var det trist. Alt det her lækre guf, mand, det kan ikke ryge skraldespanden. Det kan det ikke. Selvfølgelig skal det bruges, men åbenbart ikke lige nu. Det vidste jeg ikke. Så det var da lidt en streg i regningen. Okay, men så let giver vi da ikke op. Så tager vi da bare vores controllers. Og så siger vi usage på dig, lille basse her. Og så siger vi to golden apples. Ja, tak. To diamanter. To eye of ender. Dia. To og dig. Ej, har vi ej. Det har vi ikke. Så laver vi det på dovne måden. Ved at sige using der, der. En, to. No, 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 nu. Okay, det var godt. Der har jeg lige været tro, at vi var lidt tør os der. Det var vi heldigvis ikke. Sådan der. Og så skal vi have, den har vi opgraderingen, skal vi bare have en af dem. Og den er easy peasy. Okay. Så tager vi, hvad skal vi have? Vi skulle have en af hver på den første side. Og så opgraderingen på den anden. Ej, hvor er det trist det her. Det beklager jeg. Så er der ikke noget kongesværd til os. Ikke i den her runde i hvert fald. Det kommer til at kræve lidt mere at lave The King. The King, det bliver almost, eller næsten kongesværd. Sådan der. Ja, tak. Så må vi lave den første opgradering. Hvad lander den på i skade? Det skulle jeg måske lige have set. Nå. Vi har sværdet lige om lidt, og så kan vi jo se det med vores egne øjne. Come on, come on, baby. Yes. Fusion craft, crafting, crafting, crafting. Go, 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 go. Der. 43. Det er jo okay, altså. Det er næsten 10 mere, vi har fået på. 21 i normalt slag. 32 i crit. 32 i crit. Det er altså ikke helt dumt. Det er det ikke. Det er det ikke, mand. Nå, skal vi lige se, om jeg kan få lavet den mellem i mellemtiden. Mellemopgraderingen i mellemtiden. Ja. Ikke den. Der skal vi i hvert fald ikke have. Vi skal have endnu et guldsværd der, og så lad os lige kigge på, hvad den kræver i hvert fald. Så kan jeg jo måske lige bygge den off-cam. Det var basic. Der, det var ribbon. Altså, draconic, der har jeg været udstyret til. Og vi skal have no, no, nether stars. Og nether star til den der. Ja. Og okay, det er easy. Det er easy. Det er easy. Man, jeg lå lige i Wither Killing Machine. Yeah. Og snuptag. Så er vi tilbage igen. Tingene er placeret. Sværet herinde. Så tager vi den videre til level 2. Blup, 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 blup. Tænke, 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 tænke. Og level 3 er allerede klar. Jeg fandt ud af, at den ødelægger åbenbart ikke det der upgrade-enhed, så jeg lavede lige en til. Nu har jeg to af dem. Fedt. En anden form for pattern eller sådan noget lignende. Men fair nok. Det kan vi nok godt overleve. Så skal vi bare se her. Der kom sværet igen. Ja tak. Så vi er på 52. Det bliver altså godt det her. Det bliver rigtig, rigtig godt. Og så kommer den. Draconic upgrade. Ja, så vi loader den her base, den her base, den og den. Sådan der, og så upgrade den på den anden. Yes. Der, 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 der. Og så tager vi den, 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 og los upgraders. Oh ja, så er det nu, guys. Så er det nu. Så er det nu. Så er det nu. Draconic level, draconic upgraded sword of killing everybody. Det var meget passende. Det var lyden, det var for en subscriber. Nice, tak for det, tak for det. Husk, hvis du kan lide, hvad du ser, jamen, så smid et like. Det betyder rigtig meget. Og har du ellers nogle gode idéer, jamen, så giver du den bare gas i kommentarerne, som sædvanlig. Ser sværet vildere og vildere ud, eller er det bare mig? Jeg synes, det ser mega fedt ud lige nu. Der, der, der. Jeg skal lige se, hvordan det ser ud. Det ser mega nice ud, det her. Men først skal vi se. 61,25. Det er Draconic Attack Damage.
Så kan vi også opgradere, hvor meget strøm det kan holde, og så kan det få area effect, så det bare skader sådan en hel cirkel omkring mig. Det er mega, mega vildt. Okay, bum. Vi sætter den lige her ind. Så skal den have 16 millioner. Det behøver I måske ikke vente på, men det går til gengæld rimelig hurtigt. Vi kan lige løbe en tur oppe på Security. Det var der, hvor jeg placerede XP-opsamleren, og så kan vi lige gemme vores levels herinde. Sådan der. Den bor vi ikke lige nu. Det har vi ikke behov for, men det er der, jeg fik alle Wither-hoderne fra. Den der skal måske også bare puttes i Los 1B-system. Den får vi nok ikke brug for lige forløbig. Medmindre vi skal opgradere flere ting. Det er ikke nu i hvert fald. Der, sådan der. Så skal vi have den her ned. Der skal vi have den, og så skal vi have Svendsnøglen derind. Sådan der. Så skal vi lige sætte tingene, så der ikke er orden i dem. Sådan der. Og må det ikke, det passer meget godt. Ej, den overfører stadig masser af strøm. Nej, den er færdig. Fuld opgraderet 16 millioner RF. Alright guys, så er det bare tid til at teste. Jeg er spændt. Og normalt slag. Normalt, her kommer det. 30. Helt almindeligt slag, 30. Det er altså de færreste, der kan overleve bare et normalt slag på 30. To attack speed stadigvæk. Og 45 crit. 45, yes. 45 crit. Det er ikke helt dumt, det er ikke helt dumt. Hvad kan den? 19 crit. Ja. Så det er markant bedre. 45 crit. Er der nogen, der kan teste på? Kom med nogen, mand. Kom med nogen. Jeg er så mega klar. Vi kunne... Ja, skal vi ikke lige gøre det hurtigt? Vi tager lige den her, og så siger vi 1, 2, 3, 4. Og så siger vi 1, 2, 3. Og så slutter vi lige af hernede i kælderen. Med lidt party time. Sådan og sådan. Og så skal vi bare lige den her vej og lige herned. Og det går lynende hurtigt. Jeg håber også, det går hurtigt med at slå den ihjel. Det bliver nok ikke hurtigere end dræbermaskinen. Den fjerner vi lige, så den ikke forstyrrer vores eksperimenter. Sådan der, sådan der. Og så sætter vi lige 1, 2, 3. Og så kan den lige få lov til at eksplodere af. Og så er det AP to the rescue. Med verdens vildeste sværd. Håber snart, der kommer nogen fra Pontus på, så jeg lige kan teste sværd. Okay, vi larmer det. Det undskylder jeg. Men lad os se. Giv den et slag. Prøv lige så meget, den skader. Var det fire? Fire slag? Fem slag? Så over det har jeg aldrig dræbt en Wither før. Det var temmelig effektivt. Jeg fik et Wither-effekt, men jeg har jo regeneration og alt muligt kørende, så må ikke, at jeg kommer til at overleve det ganske, ganske, ganske fint. Hvad siger rustningen? Den siger masser af strøm, ingen skade. Jeg har også puttet mending og alverdens ting på, så den burde kunne holde til det meste. Mending, mending, mending. Ja, yeah. Det kan være, at vi skal have noget draconium armor også på et tidspunkt. Men indtil videre, så er det bare det her. Du kan se, hvis man tager, så kan man få mere skjold på, ikke? Og man kan få shield recovery, hvad det her. Og det er AF capacity. Dig, så kan den grave AOE. Movement speed også på det. Ja, okay. Og jump. Og giver sådan level 3 usage. Det ved jeg ikke. Man hopper. Der er der en level... Hvad er der? Hvad sker der, hvis man laver en Draconic 3? Hopper altså bare 87 felter. Det vil være rimelig crazy. Nå, sådan der. Pumper det her. Okay guys, der kommer lige et klip ind her, som jeg faktisk har lavet efter optagelserne. Så det er sådan lige forstyrrende midt i historien og alt muligt. Det må I lige overleve. For jeg har fundet ud af, at man kan putte enchantments på. Så vi kan også lige putte en sharpness 5. Jeg laver bogen her. Sharpness 5. Ja, tak. Der var lidt tårs. Det tager vi lige ind i den her igen. Sådan her. Så løber vi lige ned til workshoppen. Ned til armbolten. Den står her.
Sådan der, så putter vi den på, den på. 5 level, sharpness 5. 62. Det ved jeg ikke, 62. 32. 32. What? 32. 47. 47. Okay. Det ved jeg ikke. Det var måske så lidt fail. Okay. Tilbage til episoden. Hey. Hvor skal vi stå? Heroppe ved træningsdukken. Sådan der. Yeah. Guys, mand. Tusind tak, fordi I kiggede med endnu en gang. Det var fantastisk. Det er en fest. Nu er jeg klar til hvad som helst. I kan bare komme an, ikke? Så kan vi lave sådan en... Mens. Er der nogen, der tør at duellere med mig? Jeg har kun svær. Og ellers... Nej, og underbukser. Sådan der. Hvad så? Hvad så? Jeg skal ikke sige det til nogen, mand. Det skal bare være en overraskelse. Sådan, jeg har kun sulfur at kæmpe med. Jeg ved ikke, om de hopper på det. Det kunne være fedt, hvis det var i hvert fald. Nå. I hvert fald som altid, tusind tak, fordi du kiggede med. Jeg håber, du har hygget dig lige så meget, som jeg har. Yay! Og smid et like, hvis du kan lide, hvad du så. Og ellers så må du passe rigtig godt på dig selv. Indtil vi ses igen. Hej hej!